Gulvvask er steder, hvor der forekommer forurenende stoffer, er typisk autoværksteder, garager og lignende steder. Her er det oftest nødvendigt at anvende sæbe eller renseprodukter til at rengøre for eventuelle olierester og lignende. Her kan der også være forskellige krav til bortskaffelsen af vaskevandet, afhængig af indretning, type af olieudskiller med videre. Hvis det er nødvendigt at bruge koncentreret eller højt indhold af sæbeprodukter, skal vaskevandet opsamles i en egnet beholder og bortskaffes som kemikalieaffald. Vaskevand fra motorvask og anden rengøring, der frembringer olie- og kemikalieforurenet vand, skal også bortskaffes som kemikalieaffald. Du vil kunne møde en skriftlig instruktion, som nærmere beskriver, hvordan du skal forholde dig. Her ser du et eksempel på en sådan. Læs og efterlev altid instruktionen, og vær omhyggelig med kun at bruge den nødvendige mængde vand og dosering af sæbe. Med korrekt håndtering er der med til at undgå unødig spild og andre uheld med kemikalier. Nogle former for sæber er også miljøfarlige og forurener, hvis de udledes direkte til jord og vand. De forurener også indirekte, når de udledes til spildevandet, da det skal renses på et rensningsanlæg. Rester af kemikalier og de emballager, de har været i, skal bortskaffes som affald og ofte som farligt affald. Forurening med kemikalier kan også ske ved et uheld, f.eks. hvis en emballage beskades eller vælter. Overforbrug af kemikalier øger også miljøpåvirkningen. For at mindske miljøpåvirkningen fra kemikalier generelt, skal alle virksomheder, herunder også forsvaret, søge at bruge kemikalier, der forurener så lidt som muligt og i så små mængder som muligt. For at kunne holde styr på alle kemikalierne og de krav, der stilles, er det nødvendigt at have et system, hvor blandt andet typer og mængder, der indkøbes og bruges, kan registreres. Ved tankning i natur og på offentlige veje og rastepladser skal der tages særlige forbehold mod forurening med brændstof. Her er det ikke muligt at tanke på uigennemtrængende belægning, så der skal træffes foranstaltninger for at hindre, at brændstof trænger ned i jord og grundvand. Typisk er forholdsreglerne at udlægge enten oliesugende måtte eller sætte en spilddunk/bakke under påfyldningsstusen ved tankning. Opdager du fejl og mangler, skal du straks meddele dette og få udskiftet defekt udstyr. Dette kan fx være slitage på slangeforbindelse eller jerrycan. Når du tanker fra jerrycan, skal du gøre følgende. Sæt en spilddunk eller læg en spildmåtte til opsamling af dryp. Åbn jerrycanen og placer dig, så du har kontrol over påfyldningen. Luk jerrycanen og sæt den tilbage på køretøjet. Der er også en risiko ved transport af jerrycans, hvis disse ikke er korrekt fæstet på køretøjet. Der gælder særlige regler for transport af farligt gods, ADR-reglerne, og dette betyder blandt andet, at jerrycans skal være mærket, og der er krav om maksimal mængde, der kan transporteres. Opbevaring af jerrycans med brændstof skal foregå som andre kemikalier, det vil sige stilles i god afstand fra afløb med mulighed for opsamling af spild og eller på en spildbakke. Du har nu hørt om de risici, der er forbundet med håndtering af brændstof, og de ting, du kan gøre for at sikre mod forurening fra spild. Selvom du følger instrukserne, kan uheldet være ude, og der kan forekomme spild. Så handler det om at begrænse spildet, så skaderne bliver så små som muligt. Både små og store spild skal registreres, så det sikres, at årsagen undersøges systematisk, og at lignende uheld kan forebygges. Du skal nu høre om 2 uheldsscenarier og de ting, du skal gøre, hvis du oplever et spild. Ved mindre spild, som du selv kan håndtere, skal du gøre følgende. Stop spildet. I denne situation løs pistolknappen og sæt pistolen på plads i standeren. Begræns spildet. I denne situation læg kattegrus ud til at spærre udbredelsen og til opsugning. Opsaml kattegruset med brændstoffet i en egnet beholder. Mærk beholderen diesel/kattegrus og sørg for, at det bliver bortskaffet som kemikalieaffald. Informer din nærmeste chef om uheldet, så det kan blive registreret, og meld fejl på pistolen til driften. Ved større spild, som du ikke selv kan håndtere, skal du gøre følgende. Stop og begræns spildet om muligt. Ring 112 eller følg lokal instruktion. Informer din nærmeste chef om uheldet.